Hvad gør Alzheimers sygdom ved hjernen? Alzheimers sygdom, det er en degenerativ sygdom. Det betyder, at nervecellerne inde i hjernen, de bliver gradvist ødelagt. Og hvad er det så, der ødelægger dem? Ja, vi ved, at alder er den vigtigste risikofaktor for Alzheimers sygdom. Så der sker et eller andet med alderen, som gør hjernen mere modtagelig for Alzheimers sygdom. Og det vi ved, der sker, det er, at nogle mennesker begynder at ophobe et proteinstof, der hedder beta-amyloid. Det var også det proteinstof, som Alzheimer så i sit mikroskop tilbage i 1907. Det her protein, det tror vi er meget vigtigt for udviklingen af Alzheimers sygdom. Og i dag så ved man faktisk, at det her protein, det begynder at hobe sig op inde i hjernen en 10-15 år før man får sygdommen. Det vil sige før man begynder at få symptomerne på sygdommen. Så hvad der så sker i den mellemliggende periode, de 10-15 år, hvor det her protein ligger inde i hjernen, det ved vi så lidt mindre om. Men man kan se, at der i løbet af nogle år, så begynder at ske nogle forandringer inde i hjernen. Og de sker i nogle bestemte områder, så hvis man forestiller sig, at det her det er hjernen set nedefra, så herinde i midten af det, der hedder tændinglapperne, inde i bunden af hjernen, der ligger nogle områder, der har betydning for hukommelsen. Og herinde, der begynder der at ske nogle forandringer. De forandringer, det er, at nervecellerne gradvist begynder at blive syge. Man begynder at ophobe et andet proteinstof, der hedder tau. Og tau er et proteinstof, der er tegn på, at nu begynder nervecellerne at blive syge. Og det her tau, det kan man faktisk følge og se udviklingen gennem hjernen. Så det spreder sig faktisk hernede fra tændinglapperne, og så spreder det sig gradvist op på ydersiden af hjernen heroppe omkring, hvor vi har nogle iselapper og tændinglapper her. Og der ligger nogle meget sådan, centrale, basale funktioner af hjernen. Blandt andet ligger sproget over i venstre side af hjernen. Vi har rumretningssansen liggende bag til i hjernen. Og de kognitive funktioner, som vi kalder, de begynder at blive påvirket, og så får vi symptomerne. Men længe før vi begynder at få symptomerne på Alzheimers sygdom, så kan vi faktisk se de her forandringer. Og det har man selvfølgelig kunnet i mikroskop gennem lang tid ved at undersøge afdøde mennesker med sygdommen, men man har altså også kunnet i de senere år ved hjælp af hjernescanninger begynde at se de her forandringer. Og det er derfra, vi ved, at faktisk en hel del raske mennesker, som ikke har nogen intellektuelle problemer, begynder at ophobe det her proteinstof mange år før de begynder at få symptomerne. Hvorfor det så lige er de områder, der begynder at blive syge, altså det med hukommelsen, det ved vi så lidt mindre om, men vi regner med, at det er fordi, det er nogle områder, der er meget, meget aktive. Det er nogle områder, som altid er i gang. Selv når vi sover, så bruger vi faktisk hukommelsesområderne til at lære viden, til at drømme, til at i vågen tilstand, der dagdrømmer vi og tænker tilbage på ting, vi har oplevet. Så de her aktiviteter, de her områder, de er i aktivitet hele tiden. De er meget sårbare tilsyneladende over for skader, blandt andet det her proteinstof, der hober sig op. Proteinstoffet, det hober sig sådan set op i hele hjernen, og ligger der og bliver ved med at være der, og ændrer sig egentlig ikke så meget. Men den her ødelæggelse af hjernen sker ganske gradvist og udvikler sig, og derfor udvikler symptomerne sig også. Kan man så gøre noget ved det? Kan man forebygge den her udvikling? Det er meget svært at sige. Vi ved, der er nogle risikofaktorer, altså alder som en af dem, og køn er en anden. Hvis man er kvinde, har man større risiko for at få Alzheimers sygdom. Det er de to vigtigste risikofaktorer, men så er der også sådan noget som livsstil. Er det en livsstilssygdom? Og der må vi sige nej, det er det ikke. Men alligevel så er det som med andre sygdomme, at hvis man lever sundt, så har man lidt mindre risiko for at få Alzheimers sygdom. Det betyder, at hvis man motionerer meget, hvis man sørger for, at man ikke har for højt blodtryk, at man passer sin sukkersyge, hvis man har sådan en, at man ikke ryger, ikke drikker for meget alkohol, så nedsætter man risikoen for Alzheimers sygdom lidt. Så livsstil spiller en rolle, man kan slet ikke forebygge, at man får sygdommen, men det kan godt reducere risikoen noget. Og så kan man så spørge sig selv, kan man så ved at leve meget sundt, så hindre udviklingen af Alzheimers sygdom? Og der kan vi sige, at det kan man måske ikke, men hvis man bare kan skubbe udviklingen lidt nogle år, så betyder det faktisk ret meget, fordi så er der færre, der får sygdommen, og så dermed er der også færre, der kommer til at lide under den. Så kan man sige, er der en kur på vej så? Ja, vi har jo kun i dag en almindelig symptomatisk behandling. Det vil sige, at vi kan give noget symptomlindrende medicin, men vi kan altså ikke give noget, der kan kurere sygdommen. Men det alle arbejder på, det er selvfølgelig at prøve at fjerne det her proteinstof, beta-amyloid. Og det er muligt, at det er en effektiv vej, vi ved det bare ikke endnu.
Og det er også muligt, at hvis man begynder at fjerne beta-amyloid på personer, som har sygdommen, jamen så kan det godt være, at det er for sent, og man i virkeligheden skal fjerne det, før man får hjerneskaden.